Boys, okay? It's time. Det er blevet tid. Jeg har legit samlet et hav af packs. I kan se det her. 32 af slagsen, hvor der iblandt dem er, oh yes, guaranteed hero pack, guaranteed icon pack. You know how it is, okay? Så, jeg ved ikke, hvorfor jeg stoppede med at snakke. Lad os bare lige lige tage kig. Der er sådan lidt af hvert, lidt sådan stille og roligt, lidt blandet, okay, lidt guaranteed ratings og så videre også. Det kan noget. Som sagt, icon packen, okay, let's go. Som I kan se, det ser rigtig godt ud. Vi kan ikke se alle pakkerne. Man kan max se 30 pakker, men der er også den her hero player. Der er så ikke noget max på. Det var faktisk tvivl om, der var. Sidste gang jeg åbnede den, var der jo max 87. Nu er der no maximum, så nu kan det blive insane, okay? Så ja, without further ado, som man siger på engelsk, over til dansk, uden at, hvordan også er man egentlig dansk? Lad os bare komme videre, okay? Lad os bare komme videre. Vi tager den første pack. Let's go. Lad os bare lige se, hvor sætter vi standarden henne her. Vi sætter den ved Mads Ravi. Okay, jeg fortroede, jeg sagde standarden. Jeg håber, det her det er nærmere sådan bundniveauet, okay? By the way, hvad fuck sker der lige for mit hår, bro? Hvad? Jeg føler, det gør sådan her. Helt af sig selv. Vi laver pakkeåbningen sådan her, okay? Vi gør sådan her, let's go. Venstre ving, Brasilien. Oh my god. Jeg troede lige, vi havde fat i Neymar. Martinelli er stadig decent på. Går desværre bare ikke rigtig for noget længere. Hvad med her dog? Portugisisk angriber. Hey, er det CR7? Det er det da. What the damn hell? For første gang. Jeg tror, det er første gang nogensinde, jeg har pakket Cristiano Ronaldo. Og selvfølgelig gør jeg det i det FIFA. Hvor har det lavet traded? Det er bare lige præcis en klassisk Kraus luck, men vi tager det. Jeg er fucking ligeglad. Det er faktisk sådan unironically sygt hype over. Han går nok ikke for noget som helst, men det føles bare godt. Det føles bare fedt. The GOAT himself. Det skal jeg være på med at sige. Men vi kan godt lide Ronaldo her på grund af. Vi kan også godt lide Messi. Vi kan lide dem begge to. Begge to er fantastisk. Begge to er GOATs, okay? Vi tager for sådan en 85 rated sauerbrun her, så... Alt i alt, det var faktisk en rigtig god pakke, det der. Hey, du der. Ja, jeg taler lige præcis til dig. Kunne du godt tænke dig at vinde billetter til denne sæsons Champions League finale? Hvis du kunne, så lyt med her engang. Det er nemlig sådan, at PlayStation lige pt. Afholder deres helt egen FC24 turnering. I løbet af 2 uger her i november og 2 uger i december, der kan du kvalificere dig til den danske finale, som skal spilles i januar. De 2 bedste spillere i Danmark vinder hver især en plads i den nordiske finale i Norge. Vinderen af den nordiske finale vinder en plads i den internationale finale på Etihad Stadium i Manchester. Og skulle man ende med at gå så langt og vinde hele skidtet, jamen så vinder du altså intet mindre end 2500 euro og 4 billetter. Ja, 4 billetter til Champions League-finalen, som skal spilles i London næste år. Måden, du deltager på, er også super simpel. Du finder bare FC24 inde på din PlayStation, så scroller du ned en gang, indtil du finder kommende turneringer, og så skal du deltage i de her JK FIFA Cup-turneringer. Som I kan se, så er der en masse at vælge imellem hele tiden. Du kan deltage i de her online-kvalifikationer lige så mange gange, du har lyst til. Der er ikke nogen begrænsninger på det. Så skulle det ikke lykkes at kvalificere dig første gang, jamen, så prøver du bare igen. I trykker bare deltage, og så skal I sådan set bare sidde klar på det tidspunkt, I nu har valgt at deltage i, og så skal I egentlig bare spille nogle kampe. Du kan deltage fra den 13. til den 19. november, fra den 20. til den 26. november, fra den 4. december til 10. december, og fra den 18. december til den 24. december. Og det er så vigtigt at pointere, at der ikke nogen professionelle spillere tilladt i det her. Så du skal ikke være bange for, når du tilmelder dig, at du ender med at møde en eller anden professionel spiller, du bare bliver kørt rundt af. Læg i øvrigt også mærke til, at der er mange andre fede præmier, ikke kun til første og anden pladsen. Du kan også vinde præmiepenge egentlig bare ved at nå okay langt i turneringen. Så det er et forsøg værd, ligegyldigt hvad. Jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer som muligt deltage i de her turneringer her. Tusind tak til PlayStation for at sponsorere den her video her, og lad os selvfølgelig bare komme tilbage til nogle flere packs. Wait. Hvad er det her, boys? Hvad er det, vi får her? Hvad hedder den her? Tredobbelt trussel. Triple threat. Var det ord, jeg ledte efter. Triple threat, mine damer og herrer. Nice. Det er bare sådan casually pull-up i sådan en triple threat. Faktisk et okay kort. 84 rated godt nok kun, men 80 plus i alle stats. Har så lige den der shooting 64. Han går heller ikke for noget som helst, men stadigvæk hype. Det er bare nice. Okay, det ser okay ud, det her. Okay, 2 sjældne 80 plus spillere. Kom med det. Vi tager en spansk centerback fra Real Madrid
Kunne det være fra deres kvindehold? Det kunne faktisk ikke være fra deres kvindehold. Det er bare Nacho Fernandez. Okay, fair. Jeg prøver at tænke det. Don't let me cook. Vi prøver i stedet for at lade EA cook, du. Vi har en masse af de her 2x82 players. Og hvad er det her? Vi tager en inform. Er det en inform? Det tror jeg faktisk, det er. Venstre midt fra Galatasaray. Hvem har de? Jeg skulle da Wilfried Zaha. Det er sgu da rigtigt, det er helt andet har skiftet. Han har fået en inform. My man. Fair play, 85 rated. Igen. Går nok ikke for en skid. Men stadigvæk et decent pull af Kim and Jai samtidig. Hey. I can't complain. Vi lige forestiller med de her packs. Det ser skide godt ud. Vi tager den næste. Vi har endnu en 82 plus. Lad os bare jern igennem. Let's go. Tysk den her gang. Centerback. Okay. Wolfsburg. Så det er nok fra deres kvindehold. Og det er... elendigt. Bro, legit overvej en eller anden dude. Total randomly kommer ind og tænker... nu vil jeg skulle se en Kraus video. For første gang nogensinde. Skipper bare sådan randomly hen til et punkt i videoen. Så ser de det her. Og så tænker de, bro, hvad er det, han har lavet med sit hår? Og ja, dig, der sidder derude og tænker, haha, jeg er sjov, jeg går ned i kommentarfeltet og skriver, det tænker de jo alligevel, Kraus, fordi dit hår ser shit ud i forvejen. Shut up, okay? Stop. Det er ikke sjovt. I er ikke sjov, okay? Noget, der til gengæld kunne være sjovt, det kunne være, hvis vi fik en god spiller, den 2 plus pæk, så lad os da gøre det. Vi tager en spiller fra Algeriet, som er CDM. Det må være en Benacer. Kan vide, hvor høj rating han er. Ikke særlig høj. Polsk angriber fra Wolfsburg. Who is? Hey, en 7-fish rated workout! Let's go! Det var decent. Ikke det mest vanvittige i verden. Og vi kan allerede ikke gøre noget med hende, for hun er lost. Men stadigvæk en workout. Det er lidt hype. Det er det altid. 2x83 plus, mine damer og herrer. Kom med det. Fransk centerback fra PSG. Som næsten kun kan være Kim Pembe. Eller Lucas Hernandez. Fordi vi også er 4-fish rated kort. Ikke dårligt. Well, udover det faktum, at han er lost. Og det er Christian Eriksen også, så... okay, så det var faktisk virkelig elendigt. Det var faktisk straight up elendigt. Det har literally været bedre at pakke en bronzespiller, som jeg sjovt nok ikke havde i klubben i forvejen. Ja, yeah. Okay, men med det sagt, basically resten af pakkerne, vi har tilbage, det er den her guaranteed icon pack, og så har vi den her guaranteed hero pack. Alt andet er sjældent spiller gange 3, fordi jeg lavede den der Centurion challenge. Så vi skal sådan set bare have hjernet igennem 15 af dem. 20 minutes later. Sådan det er det. Jeg sidder bare og spammer de her pakker her. Jeg tror ikke, jeg får en eneste faktisk en god spiller i det her. Vi får en AC den her gang, kan jeg sige. Jeg er spændt på, om vi, altså hvis det overhovedet kan lykkes os at få bare en, jeg har lyst til at sige 86, men selv der højsat, bare en 85 rated. Så smider jeg trøjen live på kamera. Lidt skal jeg sige det, som det er. Oh my god, vi får Mads Hummels. Er han? Han er faktisk ikke i nærheden. Okay, no. Never mind. Jeg sad. Pulsen, den kom lige herop. Et kort øjeblik. Og det bliver Mads Hummels igen. Gør det ikke? Det bliver Mads Hummels igen. Jeez, man. Jeg elsker stadigvæk det der koncept med, at du kan kun pakke de, samme spillere. Der er de samme sådan 40 spillere i packs, og det er de samme, du får hver eneste. Ja, som I kan se lige præcis der. Det er de samme spillere every time. Oh well, vi er ikke mange tilbage af de her 3 gange sjældent guldspillerpakker tilbage, så altså, de dårlige nyheder er selvfølgelig, at vi ikke rigtig bagger noget godt, og det gør vi heller ikke i den her. Vi får en Lobotka. Ja, det, ja, han er faktisk 4-fish rated. Okay, han er faktisk næsten vores højeste rated, vi har fået. For de her packs lidt trist. Men ja, det er den dårlige nyhed, kan man sige. Den gode nyhed er, jeg skal ikke have trøjen af. Endnu i hvert fald. Lad os lige vente og se. Men det tegner godt. Det tror mig, det er et syn, I ikke har lyst til at se. Brasiliansk centerback fra Arsenal, Gabriel. Spørgsmålet er, hvor højt rated han egentlig er. Han er selvfølgelig... Han er ikke højt rating til, vi skal have trøjen af. Come on. Det er faktisk det niveau, vi er nået på. Ja, det er meget trist. I know. Well, boys, jeg kan ikke sige andet, end vi har en. Sjældent gange 83. Sjældent gange 83, det er overhovedet ikke. Sjældent guldspiller gange 3, var det, jeg prøvede på at sige. Vi er en af dem tilbage. Det har ikke været prængende overhovedet. Det har faktisk været virkelig elendigt. Men lad os prøve at se, om der ikke lige kunne gemme sig noget i den aller sidste. Oh my god, det kunne da rent faktisk godt. Oh my god. Men okay, det var jeg slet ikke. Det var slet ikke noget godt alligevel. Oh my god, wow, jeg blev baitet. Oh my days, jeg blev baitet. For some reason havde jeg tænkt, det kunne være,
at Federico Valverde havde en inform. Så jeg så CM, jeg så Uruguay, og jeg så, det var et special kort, som havde samme farver som en inform. Så jeg tænkte, hell yeah, Valverde, nej, vi tager en De La Cruz i stedet for De La Cruz, eller jeg aner ikke, hvordan du skal sige det der. Men faktum er, at vi har ikke fået en spiller, der var bare i nærheden af Van Workout. Så ja, trøjen den bliver på. Den bliver på. Men, mine damer og herrer, here it is. I can't pack. Okay? It's time. Lad os se, hvad der gemmer sig. Please, EA, vi laver lige nu. Vi laver den lige hurtigt. Jeg er ikke engang religiøs eller noget. Men alle knep gælder. Okay? Let's go. Okay, I can't packen. Let's go, mine damer og herrer. Hvad tager vi? CM fra Elfenbenskysten, som ikke er... Som... Som jo selvfølgelig er Irland. God fucking damn it. Oh my god, min hjerne den er fried, bro. Min hjerne den er totalt fried. Elfenbenskysten eller Irland. Same, I går. Hey, der er flere ligner hinanden, okay? I kan mindst give mig den. Vi får dog en Roy Keane. 86 rated. Det har jeg svært ved at tro på, er særlig godt. Jeg har svært ved at tro på, det er særlig godt. Jeg ser, han går for 68k inde på footbin. Altså, to be fair, det er ikke det værste kort i verden. Og jeg føler, man kunne have pakket værre icons. Men problemet er bare, at jeg kigger på mig sådan lidt. Wow, han kommer ikke til at gå ind på mit hold. Han kommer til at blive skudt ind i en ny icon SBC, som jeg kommer til at lave igen, fordi vi alle sammen er addicted til at lave de her. Så det er præcis det, der kommer til at ske. Vi sidder officielt med den aller sidste pakke. Mine damer og herrer, det har ikke ligefrem været nogen super vanvittig gode pakkeåbning, det her. Vi har pakket special kort, en af de der triple threats, eller hvad fanden ved jeg ikke engang huske, hvad det hed. Sikkert noget i den stil. Det var decent. Vores icon pack, ikke lige fremprængende. Vi har til gengæld den her. Den kan make or break den her video. Som andre ord, den kommer til at break den her video. Ja, den kommer helt sikkert til. Jeg har ikke store forventninger, men lad os bare få den åbnet. No max rating, så vi kan rent faktisk op rigtigt få noget godt. Så please, kan vi få noget godt. Vi tager en hollænder. Offensive midt. Er det en Diakout, eller hvad er vi ude i her? Jeg har faktisk ikke rigtig forstand på det. Det er faktisk en Diakout. 86 rated. Se, det er jo lidt problemet, fordi når der ikke er max rating på, så håber man jo, at man får en af dem, der rent faktisk ligger over den der 87 max rating, der normalt er på en Diakout. Det kan vi umuligt være særligt tilfreds med, kan vi det? Han går kun for 26k på fodbind, og problemet er også, at han har legit lige fået en triple threat hero, også 87 rated, som ikke engang er særligt meget bedre. Det var faktisk meget, meget skidt. Anyways, mine damer og herrer, det var altså det for den her video her. Som jeg var inde på, ikke den mest prængende pakkeåbning i verden, men it is what it is. Stadigvæk grineren, bare sidde med de her packs her. Jeg kommer selvfølgelig til at lave mange flere af dem i fremtiden. Så stay tuned for that, hvis det er noget, I er interesseret i at se mere af. Så smid da lige et subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Hop endelig ned, smid like på videoen også, og skriv en kommentar med, hvad I kunne tænke at se mere af osv. Eller bare skriv generelt, hvis I er nede i videoen. Og ja, alle kan sige tak for sig med, som kæmpe fornøjelse. Ses i næste video. Peace out.